Hej Heidi. Hej Martin. Hvad så? Martin, jeg tror altså ikke, jeg kommer på arbejde i dag. Nå, hvad det er? Jamen, altså, jeg er lidt i chok. Det er fordi, at jeg tror, der er brand ude på trappen. Og jeg bor altså på 4. sal. Jeg kan ikke komme ned. Har du ringet til brandvæsenet? Jamen, prøv at se her. Det er helt voldsomt. Se, det brænder. Er det ikke vanvittigt? Men fra Heidi, brandvæsenet, de altså, vil ikke komme. De vil ikke... det ligner mest, at du egentlig har... Må jeg lige se dine hænder? Ja, her. Ja. Ej, den, ja. Heidi, det er Ja. jo en papflamme, du har der. Det brænder jo ikke på gangen. Nej, Martin, du har set mine kreative evner. Sådan noget kan jeg slet ikke lave. Det brænder altså faktisk rigtigt. Ja, Heidi, jeg tror bare, du lukker døren, og så tror jeg godt, du kommer på arbejde alligevel. Jamen, men Martin, det kan jeg ikke. Det er altså ikke mig, der har tegnet det. Prøv at se. Ja, Det er ja. Altså ikke, det er ikke sjovt at være mig lige nu. Nej, nej, det kan jeg godt sige, Heidi. Ved du hvad, jeg tror lige, hvis du lige sætter dig ned og begynder at arbejde, så tror jeg faktisk, det hele det går over. Jamen, Martin, det kan jeg faktisk ikke. Fordi, prøv at se, der er nogen, der har tabet min computer. Ja. Så Det kan jeg godt kan se. Jeg sagt arbejde. Er du klar Nej. over, hvor lang tid det vil tage at åbne det der? Ja. Ja. Prøv Det lige kan jeg altså ikke. at køre en negl over. Så tror jeg faktisk, du er klar til at komme på arbejde. Så skal vi ikke lige sige 5 minutter, og så tjekker du ind? Jo. Godt. Hvis du synes. Det gør Vi jeg. ses. Hej hej. Hej.